Godmorgen alle sammen. Klokken er 6:22, og Mads han skal til køreprøve, så vi tænkte lige at tage jer med helt fra starten af og helt til slut, så I kan se, hvordan en køreprøve foregår. Men til at starte med, så skal jeg lige hjem og hente ham, og så skal vi ud og køre en lille tur, og så skal han op til køreprøve. Nå Mads, du skal til køreprøve. Skal jeg? Vi har lige parkeret bilen ved prøvestedet, og det der egentlig skal ske nu, det er, at vi skal have underskrevet din ansøgning, som du selvfølgelig har taget med. Og så der skal underskrives for den ekstra lektion, vi lige har kørt nu. Og så skal der underskrives i din ansøgning for din sidste køretime også. Ja. Så det tænker jeg lige, at vi kan gøre. Så hvis vi går over på side... Ja. Så du skal faktisk bare underskrive dato og underskrift der, for at jeg sender dig op til din køreprøve. Ellers det er sin, ikke? Ja. Hvorfor er jeg ikke nervøs endnu? Jeg ved ikke sådan, det er ikke sådan, det er ikke fordi jeg sådan tripper. Så du skal underskrive for den der, og så på den anden side, ikke? Ja. Så jeg kan lige forklare lidt, hvad der sker imens. Det er, at vi selvfølgelig lægger dine papirer klar op i forruden. Her om 8 minutter, så burde en af de prøvesagkyndige komme og kalde på dig. De ved jo godt, hvem det er, du skal... Altså, de ved jo godt, hvem der skal køre med dig, fordi at, jeg selvfølgelig har booket prøven, så de kan se ud fra min nummerplade, hvem det er, der skal herhen. Mm. Og så skal I gennemgå... Selvfølgelig, til at starte med, så kommer de hen, tjekker dit pas, lige tjekker dine papirer i orden. Så tager I 3-4 spørgsmål. Ud og køre en halv times tid, og når jeg kommer tilbage igen, så det er en af de sagkundige, der går der. Når jeg kommer tilbage igen, så får du at vide, om du er bestået eller dumpet, og så... Så er det det. Så er det det. Så burde du være en glad dreng. Mm, forhåbentlig. Lad os se på det. Jeg optager, når du kommer ud af bilen. Ja. Og lidt så du ved det, ikke? Okay. Yes, men held og lykke. Tak. Du klarer den. Ja, det kan du også godt. Ja. Du skal bare køre, som du har gjort med mig, så skal det nok gå. Yes. Lad os få yder nogle spørgsmål, og så afslutter vi videoen bagefter. Jeg skal det. Det lykkedes. Tak for det. Perfekt. Det var, du fik en lille... Hun sad 10 minutter, da vi kom hen i bilen, og var bare sådan, du går der forkert. Bror, jeg synes, jeg har 2 år inden, jeg var sådan, kan du bare så køre mig over? Sådan, så siger hun, men ved du hvad, du kører fantastisk, så tillykke med kørekortet. Ja, det er stærkt. Så vi lige kommer tilbage på køreskolen, og Mads er selvfølgelig bestået. Ja. Vil du lige hurtigt fortælle lidt om, hvordan det var? Ja, bare sådan hele forløbet. Ja. Ja, men altså, det var stille og roligt. Vi kom ind i bilen, og så havde hun lige nogle kontrolspørgsmål. Og så efter det, så tog vi så ud på en lille køretur. En 25 minutters tid, cirka. Og så kom vi tilbage. Og så lige lidt konstruktiv feedback. Mm. Og så til slut, så fortalte hun, at jeg bestod, og... skal ud og køre noget mere. Ja. Med kørekortet. Du er også 17 år, så du har god tid til at lige få kørt lidt, men det er godt, det lykkes. Og her kom I lige med på en hel køreprøve fra start til slut. Og jeg håber, I nød videoen. Og husk at følge med på TikTok, fordi at mig og Mads, vi har lavet en masse videoer. Og jeg tænker også, at vi laver en video om præcis de kontrolspørgsmål, du fik til prøven. Ja, skal vi gøre det? Ja. Og så kom ned og vælg Rajan, han er Danmarks bedste kørelærer. Okay, tak.